stigen. Jeg er ikke helt så høj, som du er, Mogens. Kære minister, dear international guests, kære forsamlede. First a few words for our international guests, and bear with me, I'm at the age where I put my glasses on and take them off all the time. That you're here today is a special joy for us in Copenhagen Pride, and it's with gratitude that we are welcoming you to Copenhagen for Pride Week, and we're very grateful to the ministry for also including you in this event. When you are here, that's a symbol that should remind us all that human rights transgresses borders, and if we are not showing solidarity with people all around the world, and if we are not working together as an LGBTI plus community across borders and across identities, we can achieve nothing. So your presence here today is more important for us than I can express in words, and I just want to thank you very much. With that, I will continue in Danish because I have a few things I want to make sure that the minister understands. Så lad mig begynde med at takke dig, Mogens, fordi du som minister for ligestilling og som regeringens koordinator på LGBT+-området har ønsket på regeringens vegne at være vært for denne her reception i anledning af Copenhagen Pride Week 2019. Vi er meget taknemmelige for, at regeringen har valgt at fortsætte traditionen med at invitere LGBT+-miljøet på vin og lidt mad i anledning af Copenhagen Pride Week. For vi ser det som et udtryk for, at I er den opfattelse, at LGBTI+-området er et politikområde, som regeringen tager alvorligt. Men også, at når vi holder Pride i Danmark, så er fuldstændig, som du selv sagde i din tale, så er det noget, som vi alle sammen deltager i. Fra den mindste græsrodsaktivist og til de, der sidder på vort lands fremmeste poster. Og med dig, Mogens, har vi for første gang... Det lyder næsten som sådan en 50-års fødselsdagstale. Det er det altså ikke. Men har vi for første gang fået en selvidentificeret LGBT+-person i stolen med ansvaret for vores område? Det tror vi er godt, fordi du selv sidder med den der uvurderlige minoritetserfaring, som der ofte skal til for helt grundlæggende at forstå, hvad det handler om. Men det forpligter også. Og herfra i dag skal du altså også have at vide, at vi har virkelig, virkelig store forventninger til dig og til den regering, som du er en del af. Det er vores forventning, at LGBTI+-sagen er vi i fællesskab ambitiøse på. Og vi er, håber jeg, i fællesskab fast besluttet på, at når der er Pride i Danmark, også i årene, der kommer fremad, så skal der være noget at fejre. Der skal være sket noget på området. Fremskridt og forbedringer af LGBT+-personers vilkår og stilling i samfundet i forhold til året før. Og vi skal både hylde vores fremskridt og gøre status over den vej, vi endnu har at gå. Tidligere regeringer har brugt den her lejlighed til at lancere nye indsatser på LGBT+-området, men jeg vil altså faktisk gerne udtrykke forståelse for, at I i år allerede her 2 måneder efter I trådte til og en sommerferie efter valget, ikke allerede står med et fuldt lovkatalog på plads. I får lige de der berømte 100 dage, så begynder vi at bide jer i haserne. Mange kampe er kæmpet, og mange sejre er vundet. Kampen for, at hvert enkelt menneske i verden har frihed til at få opfyldt sine drømme, er dog langt fra vundet. Derfor arbejder vi videre og kæmper de politiske kampe lokalt, nationalt og globalt. Vores mål er stadig frihed, lighed og solidaritet for alle. Kunne du genkende citatet, Mogens? Hørt! For det kunne... Det kunne nemlig have været et uddrag af en tale, jeg tidligere har holdt, eller det kunne have været sakset fra Copenhagen Prides værdigrundlag. Men rent faktisk, så har jeg stjålet det fra Socialdemokratiets egen hjemmeside. Vi vil, og det vil jeg gerne love her, at vi vil arbejde sammen med jer for at opnå målet om et mere frit, et mere ligestillet og et mere solidarisk Danmark og en mere solidarisk verden for alle, også for LGBT+-personer. Og vi vil stille jer til regnskab, når vi synes, I ikke lever op til det ambitionsniveau, vi forventer af jer. Jeg er klar over, at I er en del af det der satspuljeforlig, som har manifesteret sig i handlingsplanen med 42 konkrete indsatsområder. Men som jeg sagde allerede sidste år, så tilfredse vi end er med den plan, så kan den ikke fungere som et hold kæft bolsje.
men skal være en inspiration til at gøre endnu mere. Og vi stoler på jer, når I taler om frihed, lighed og solidaritet for alle. Vi ser frem til, som du lovede her, at blive inviteret til bordet og benyttet som sagkundskab i formuleringen af nye ambitioner og initiativer. Og vi glæder os helt enormt til den opfølgning, der kommer af den lovgennemgang, som sidste år igangsattes, og på indsatsen, som Justitsministeriet igangsatte for at bekæmpe hadforbrydelser. Og ikke mindst til, at der om meget kort tid indføres juridisk kønsskifte for transkønnede børn. Har tale om en reversibel løsning på et strukturelt problem, skabt af et binært CPR-register, ikke et problem, der er opstået af de børn, som ikke passer ind i strukturen. Med forslaget om juridisk kønsskifte for transkønnede børn, har vi virkelig i fællesskab en enestående mulighed for ikke at blot understøtte behovet for frihed for den enkelte, for lighed til at være tryg i sit børneliv, og til at udvise solidaritet med en gruppe, der ikke selv har en stemme, men så har så inderligt brug for, at vi alle taler for og om dem. Men frem for alt så har vi muligheden for at gøre noget, som bare helt grundlæggende er ordentligt og godt. Noget, som vil skabe trygge børn, som trives, frem for ængstlige børn, som isolerer sig fra deres kammeraters fællesskab. Som anerkendes som de pragtfulde unger, de er, frem for konstant at skulle slås med andetgørelse. For alle os andre betyder det intet, der som transkønnede børn får lov til at skifte til et CPR-nummer, som stemmer overens med deres identitet og måde at repræsentere på. Men for det enkelte barn betyder det alt. Og herfra skal der lyde en opfordring til dig og til ligestillingsordførerne om, at man lytter til børnene og til deres forældre og indfører mulighed for juridisk kønsskifte uden aldersbegrænsning. For der findes ikke en alder, i hvilken man er trans nok til, at man har behov for at få sit køn anerkendt. Jeg håber desuden, Mogens, at Danmark med dig i spidsen for LGBT+-området også vil føre en mere aktivistisk udenrigspolitik med en satsning på området, så vi ser danske ambassader, konsulater og kulturinstitutter osv. engagere sig endnu kraftigere i prides og LGBT+-kulturfestivaler og civilsamfundsorganisationer, der arbejder med vores område over hele verden. For der er så mange rundt omkring i verden, og nogle af dem er til stede her blandt os i dag, som har behov for vores støtte. Og hvis vi kan være med til at sikre, at Danmark gennem økonomisk støtte eller ved at stille rum og huse til rådighed for aktivister og ved at slutte aktivt op om arrangementer i hele verden, er med til at øge sikkerheden for aktivisterne og give bedre garantier for, at arrangementerne rent faktisk skal afholdes og i sikkerhed, så er det et meget vigtigt bidrag til vores samlede kamp. Vi står om meget kort tid, om 2 år, med et gigantisk internationalt event. Vi har tiden fra nu og til dag, til på alle måder at vise, at Danmark er fuldstændig opsat på denne her dagsorden. Og at vi ser frem til, at også denne her regering yder os den støtte til afholdelsen af arrangementet, vi har bedt om, såvel økonomisk, som i form af hjælp til logistik, planlægning, promovering osv. Vi har været helt enormt glade for den moralske støtte, men vi har behov for mere end det. Det ved jeg, vi ikke er uenige om. Og jeg ser frem til at mødes med dig, Mogens, og forhåbentlig også med statsministeren, med henblik på at drøfte netop disse ting. Vi står her i dag, lige pladask midt i Copenhagen Pride Week, og kan skåle med hinanden og ønske hinanden god Pride. I tryghed og i sikkerhed, og med opbakning fra hele det danske samfund. Det er tid til at minde hinanden om, at det her er en usædvanlig situation i verden. Og at den sikkerhed, som vi har glæde af, som vi nyder, som er vores, den er særegen og bemærkelsesværdig. Og derfor skal vores skål nu og vores fest i den kommende uge også foregå i bevidstheden om, at den skal forandre noget. Det er det, vi hæver vores glas for. Den forpligtelse. Den ed. God Pride alle sammen, og tak fordi I kæmper sammen med os. To Pride. Cheers. I don't have a glass. Yeah, I do. Surprise.